Nu. Maria har fødselsdag, og der har hun jo, og det er i dag. Maria har fødselsdag, og der har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trommevel. Og hør nu her, hvordan vi trommevel. Bum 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 bum. Maria har fødselsdag, og der har hun jo, og det er i dag. Maria har fødselsdag, og der har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi klaverspiller vil. Og hør nu her, hvordan vi klaverspiller vil. Maria har fødselsdag, og der har hun jo, og det er i dag. Maria har fødselsdag, og der har hun jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi tager for det spille vil. Og hør nu her, hvordan vi tager for det spille vil.